Jeg hedder Vladimir Putin, også kendt som Vladi P. Her er min historie. Jeg er tidligere KGB-officer i Østtyskland, hvor jeg havde et nært samarbejde med vennerne i Stasi. I 1991 forsøgte nogle af de ledende kammerater hjemme i Moskva at vælte slapsvansen Gorbatjov, men det var et dilettantisk kupforsøg, som slog fejl og banede vej for Jeltsins succesfulde kup, som desværre opløste vor dejlige Sovjetunion og skubbede os kommunister ud på et sidespor. Det var ellers virkelig attraktivt at være kommunist, når man havde fået hævet sig lidt over pøbelen. Nå, ingenting er jo blot skidt, og det lykkedes mig da også hurtigt at få mig fedtet ind hos drukmosen Jeltsin, og hurtigt blev jeg ministerpræsident og dermed den næstmægtigste mand i Rusland, men der er nu ikke meget ved blot at spille anden violin, så jeg sørgede derfor, at Boris Drukmos hyppigt blamerede sig offentligt, og til sidst blev det for meget, så jeg med støtte fra inderkredsen kunne presse Boris ud og selv overtage præsidentembedet. Det gik glimrende i første præsidentperiode, og anden fulgte efter. Det havde nok ikke været nødvendigt at fuske med valgresultaterne, da fjolserne i den gemene hob elskede mig, men man måtte jo hellere være på den sikre side. Forfatningen forhindrede desværre, at jeg kunne få en tredje periode, men det lykkedes mig så at få valgt min nikkedukke Dmitri Medvedev som præsident, og han udnævnte så mig til ministerpræsident, og jeg trak så fortsat i trådene. Jeg ønskede dog fortsat at være præsident, ikke blot af gavn, men også af navn, og fik uden besvær forfatningen ændret, så jeg efter en enkelt periode lidt i skyggen igen kunne boltre mig som præsident. Jeg sørgede behændigt for at få ryddet mine kritikere af vejen, og efterhånden som de forsvandt, begyndte jeg at kede mig, og jeg savnede mere og mere det gamle Sovjet-imperium, så jeg kontaktede min ven og lakaj Alexander Lukasjenko i Hviderusland og spurgte ham, om han ville være med til at gendanne imperiet og starte med at jage nazisterne ud af Ukraine og sørge for, at kammeraterne kommer til roret der igen. Alex var helt med på tanken, da han trængte til at få sin befolknings opmærksomhed væk fra ham selv et stykke tid. Befrielsesaktionen i Ukraine skrider desværre ikke frem, som jeg havde ønsket, da svinene i NATO bliver ved med at sende våben til nazisterne, og jeg har et par gange truet med at atomisere dem, og jeg tror da også, at det er lykkedes at gøre senile gamle Joe bange. Han tør ikke rigtigt svare igen, da han åbenbart tror på mit bluffnummer. Nazisterne i Berlin gør ikke meget væsen af sig, da de er bange for, at jeg skruer helt ned for gassen, men det kunne jeg da aldrig finde på. Jeg skruer da tværtimod gang på gang voldsomt op, men det er for prisen. Har. Nå, det var vist nok for denne gang, men jeg vender voldsomt tilbage. Kærlig hilsen, Vladi.